Hej og velkommen til Den Lille Hvide. Mit navn er Kevin Schmidt. Og velkommen til den måske mest skæbnesvangre udgave af Den Lille Hvide. Vi har ofte talt om de her Spurs i øjeblikke, men den her januar, den føles bare som noget større. Fordi det her, det er ikke bare et formdyk, det føles som et fundament, der slår revner. I denne her uge, der skal vi altså snakke om en uge i helvede. Altså, vi dykker lidt ned i FA Cup-kampen mod Aston Villa for efter at tage dykke ned i kampen her mod West Ham. Og så skal vi se på alle de mange nyheder, vi har set i ugens løb. Vi har både fået en ny assistent, vi har fået en ny direktør, der har været en masse skader, og vi har fået en ny spiller, og måske en på vej. Der har været rigeligt at se til. Så skal vi dykke lidt ned i, hvad Thomas Frank han sagde her efter kampen, og hvor Thomas Frank egentlig står hen lige nu. Og så kigger vi selvfølgelig også mod Champions League-kampen mod Dortmund. Velkommen til Den Lille Hvide. Vi starter altså lige i nyhedsland, inden det er, at vi hopper til Aston Villa og West Ham-kampen. Fordi der har virkelig været gang i den. Vi har fået en ny direktør, eftersom Paratici, han er altså råd til Fiorentina, og det har han jo gjort, fordi han ikke har været tilfreds umiddelbart med, at Thomas Frank han blev hyret. Han vil gerne have haft et stort navn til klubben som træner, og det fik han ikke. Og så har der bare været nogle uenigheder i trænerstaben, og derfor så er det altså blevet sådan her, at det har endt med, at Paratici har tabt den her magtkamp her, og derfor er skiftet til Serie A og til Fiorentina. Derfor har vi altså fået en Carlos Rafael Morrison fra City. Og det er altså en mand, der har stået for transfer incomings i City, og så sidder jeg jo bare og tænker, fordi den første tanke kunne godt være, okay, godt hentet, vi henter ind på City, okay, vildt. Det er ikke min tankegang. Min tanke er, at han godt har vidst, at han er på vej ud, og derfor så har Tottenham stået til rådighed. Vi må også bare kende vores plads i hierarkiet. Og hvorfor er han så på vej ud? Jamen det tænker jeg jo, fordi han har hentet spillere som en Savinho, der ikke har slået til. Han har hentet en Kusanov, der heller ikke har slået igennem endnu. En Matheus Nunes har han jo været med til at hente. Vi må så nok erkende, at Pep Guardiola nok også har haft en finger i spillet selvfølgelig, men det er jo nu ham, der står med ansvaret for den del. Ydermere end været med til at hente en Calvin Phillips, det er heller ikke gået særlig godt. Og en Omar Mamouche, som jo er rygtet til os, og som heller ikke lige får den store spilletid mere, nu er han så også skadet i City. Så der har været rigtig, rigtig mange af de her fejlkøb her, og der har også været en ignori. Altså man kan jo blive ved og ved med at se på, at de sidste transfer, som City har hentet, har ikke været nogen, der har slået igennem. Ham har vi fået. Det bliver spændende at se, hvad det er, han kan finde til os. Altså, vi hentede også en Johan Lange, som blev fyret i Villa. Det kommer jeg ind på lidt senere, med hvordan det er gået. Så det her, det er altså en ret vigtig post, som bliver besat. Vi må bare håbe på, at det altså går bedre, end at det har gjort under City. Men lyt med lidt videre hen, så snakker vi om, hvordan transfervinduet med Johan Lange har set ud, for han har virkelig også været under kritik her i den her uge her. Og han er altså ikke eneste nye navn på gangen, fordi vi har altså også tilføjet John Heitinga til trænerstaben som assistent. Nogen kender ham jo nok som spiller, da han var i 5 års tid i Everton. Og så som træner, jamen der har han jo egentlig stået for, at være assistent i West Ham og i Liverpool, og det, der egentlig er bemærkelsesværdigt her, det er, i begge steder har han kun været i 1 år. Så har han været i Ajax, og der var han ikke engang 1 år. Der blev han fyret, og her der var han cheftræner. Hvad det er, der lige gør, at vi har hentet ham, det kan jeg være lidt nysgerrig på. Også fordi, hvis vi nu kigger på det sted, hvor vi er lige nu, hvor de fleste fans jo er tippet over til at vil have Thomas Frank ud, hvorfor er det så, at man ansætter en assistent? Og jo, jeg ved godt, vi mangler en assistent. Men det tyder jo på, at trænerstaben her, de må jo have tiltro til Thomas Frank, for hvorfor ellers ansætte en assistent? Giver det mening? I hvert fald ikke i mit hoved. Og så er det jo altså også det her med, at hvorfor lige John Heitinga? Altså umiddelbart så har hans personlighed, det er sådan noget no mercy træner, og han er hård og kontant og så videre, og det kan da godt være, at vores unge drenge med lidt for høj selvtillid, de er godt af lige at blive rystet lidt på plads, det skal jeg ikke kunne sige.
Men i forhold til trænererfaring, så har han jo røget ud virkelig hurtigt alle steder. Det her, det undrer mig så meget på flere parametre. Altså både hans CV, men også det her med tidspunktet, hvor Thomas Frank jo vi må formode, at han er på vej ud. Og han er altså ikke eneste nye mand, fordi Kaching, så har vi altså været ude at bruge 300 millioner kroner på Conor Gallagher fra Atletico Madrid. Et velkendt navn i Premier League, tidligere Chelsea-spiller, og blev solgt derfra til Atletico Madrid, efter egentlig også at have haft en udmærket sæson for Chelsea, hvor han også var anfører meget stor del af den sæson under Pochettino, fordi Reece James var ude. Men altså, det tyder jo på, at det er en spiller med lederegenskaber, vi får. Og det har Diego Simeone også været ude at sige, at han har faktisk været begejstret, fordi han både har udviklet sit defensive spil, men altså også bare har den her uendelige motor her, til både at løbe frem og tilbage. Ja, og så er der jo også det at sige, at han blev altså også årets spiller i Crystal Palace, da han var lejet ud fra netop Chelsea til Crystal Palace, inden den her egentlig gode sæson under Pochettino. Men hvorfor solgte Chelsea ham så? Jamen det gjorde de jo, fordi der var de her regler her med, at de kunne ikke købe flere spillere, medmindre det var penge, der kom ind fra for eksempel homegrown spillere. Så måtte de på en eller anden mærkelig måde godt bruge penge på at købe nye spillere. Så derfor så vi jo, at de solgte stort ud af egne talenter. Og Conor Gallagher var jo en, de kunne få en del penge for, og de betalte jo også de her 300-350 millioner kroner for ham med Atletico Madrid. Men bottom line er, jeg synes egentlig, at det er et fornuftigt køb. Vi mangler på den position, og i mine øjne, der er han altså bedre end dem, vi har lige nu. Jeg synes, Archie Gray, han er for grøn. Bentancur, han har set sin bedste dage, ser det ud til. Og så er der altså en par linjer, hvor jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er. Altså, det er en fin breddespiller, men det er ikke en, hvor jeg sidder og tænker, at det her, det kommer vi tilbage i top 4 af. Og så er der en Bergvall, jeg synes er rigtig, rigtig dygtig, men som jeg håber, at de to, de skal på en eller anden måde finde ud af at spille sammen. Og måske med en Pademat Sarr. Who knows? Men jeg synes egentlig, at det så ganske fornuftigt ud. Så velkommen til ham, siger vi i hvert fald, og så håber vi på nogle store øjeblikke med ham. Og fra glæde til sorg, så skal vi altså også lige have rundet de her nye skader, vi har fået. Fordi Bentancur, han gik skadet ud og er skadet i 3 måneder. Så det vil jo stort set sige resten af sæsonen, inden han for alvor kommer tilbage og så videre, så videre. Så er der Richarlison. Det er et stort tab, synes jeg. Han har været vores bedste op foran i mine øjne. Han er altså ude de næste 7 uger. Det er virkelig, virkelig hårdt. Og så er ikke nok med det. Ikke fordi det kan man jo diskutere, om det er det store tab. Fordi så meget har han ikke spillet og været involveret i den her sæson. Men Ben Davies, vores trofaste soldat, er altså også gået skadet ud og blev båret ud her i går fra banen mod West Ham. Endnu ved man ikke lige, hvor slemt det står til, men altså må ikke, at det er ret så slemt, når han bliver båret ud. Vi kender ham som en fighter, og en, der i hvert fald ikke piver. Så når han bliver båret ud, så tænker jeg desværre det værste. Og folk, de skriger jo også på, at nu skal vi altså også snart have Kulusevski og sådan nogen tilbage. Men vi så først, at så var det november, Kulusevski kom tilbage, så var det december, så var det januar, og nu står der unknown return alle steder, jeg kigger. Jeg ved ikke, hvad der sker, men hvor vi savner den mand, det må vi bare erkende. Vi skal til det. Vi skal en smut til FA Cup-kampen mellem Tottenham og Aston Villa. Og jeg kommer ikke til at dykke vanvittigt meget ned i den, fordi som jeg sagde i sidste episode, det er en Premier League-podcast, men selvfølgelig så runder vi lige ganske kort de forskellige cups og Champions League selvfølgelig. Kampen taber vi 1-2, og fuldstændig fortjent, at Aston Villa sidder på opgøret, og vi gør, som vi plejer. Vi kommer først i gear til sidst i kampen, hvor vi egentlig har nogle gode muligheder. Det, jeg hæfter mig ved den her kamp, fordi det altså, jeg kan lige starte med at sige, sidste episode, der snakkede vi om det her med, eller der snakkede jeg om det her med, at altså, det er jo, vil jeg gå videre? Ja, men ikke for enhver pris. Vi kan ikke jonglere med i 3 turneringer med den trup, vi har nu, der spiller så mange kampe, og der var nogle spillere, der burde få et hvil. De spillere, jeg så gerne vil have, fik et hvil som en Pedro Porro og en Mikel van de Ven.
jamen de skulle så spille, på trods af, altså, der sad jo spillere derude, der sagtens skulle spille. Det undrer mig. Altså, en Dragusin kunne spille. Jamen, Spence kunne da have spillet nu, hvor Ben Davies alligevel spillede venstreback. Der var nogle ting der, jeg ikke helt forstod. Og værst af alt var det jo nok, at en Kinski ikke engang fik lov til at stå på mål. Det vidner altså om, at vi har en presset manager, der bare tænker, okay, jeg skal stille stærkest, for jeg kan ikke tåle flere nederlag. Fordi vi alle sammen skriger jo nærmest på, at vi gerne vil se en anden målmand. Og ja, jeg ved godt, at Kinski havde sådan lidt ups and downs sidste sæson, hvor han fik lov at spille. Men vi kan jo heller ikke bare blive ved med bare at nøjes med det her, vi ser nu med Vicario. Jeg kommer ind på hans præstation mod West Ham lidt senere i den her podcast her. Men jeg synes, det er tankevækkende, at en manager er så presset, at han nu også presser spillerne til det ypperste. Der er et eller andet galt her. Men altså, hopper vi tilbage til kampen, så hæfter jeg mig altså også ved, at det igen er fejl på fejl, vi laver. Altså for eksempel her til 2-0-målet, som Morgan Rogers scorer, jamen så Mathis Tel, der bare skal lave en simpel aflevering op af banen, spiller den lige i skoene på en Aston Villa-spiller, så vi taber den, hvor vi er på vej frem. Og så det returløb til, han laver eller mangel på samme, gør, at han bare, altså ham, der modtager bolden, bare kan spille den bredt ud, og så spille den på tværs, og så er det godt nok fix lavet af Buendia, eller hvem delen er det, og så spiller Morgan Rogers med hælen, der bare kan klappe den ind. Altså, det der med, at når man laver en fejl, at der ikke er, at man ikke bløder for trøjen, ligesom når man ser Mickey van de Ven, om det så er en medspiller, der laver en fejl, eller han selv gør, så ser vi altid 100% tilbageløb. Jeg er så træt af at se på den der, undskyld mig, rigtig tit unge arrogance, hvor det er, at jeg er lidt for god til det her. Nej, du er, så er du med ikke spillet her lige nu. Altså, du fungerede ikke i PSG, du fungerede ikke i Bayern München. Kom nu ind, og så arbejde hårdt. Ja, det var jeg virkelig skuffet over. Og igen, det her manglende presspil her på boldholdet. Jeg siger det uge efter uge. Nej, hvor jeg synes, vi bakker meget ind i det felt der, i stedet for at møde modstanderen. Og hvis jeg skal tage noget positivt med for Villekampen, så er det, at Odobert, han får scoret, og det faktisk er Kolomoni, der er med til det. Altså, han får opsnappet en bold på midten, og får kreeret den her chance her til Odobert, som så sparker den perfekt ind over et langt hjørne. Det var fremragende. Dejligt at se et eller andet fra Kolomoni. Det er så også det fra hans side af. Og en anden positiv ting, det er, at på trods af, hvor meget jeg er skuffet over Xavi Simons og hans manglende kreative evner, så synes jeg egentlig, at han kommer godt, han kommer godt fra det til allersidst i anden halvleg. Altså han har nogle gode muligheder, hvor de bliver reddet flot og så videre, og hvor man måske også godt kunne forvente, at han måske havde scoret på en af dem, men okay, godt målmandsspil, men dejligt, han kommer til afslutninger. Det vil jeg gerne se noget mere af, nogle flere afslutninger, i stedet for alle de der fikse ting, han prøver på at lave, som oftest går galt, og alle hans boldtab og så videre. Det var dejligt og positivt at se, der faktisk også godt kunne være en form for slutprodukt på. Men det er også det, jeg tager med for den her kamp, fordi det var en redderlig fodboldkamp, og det var igen ikke en kamp, hvor man så, at der var sket et eller andet på træningsbanen. Desværre. Og så vil jeg ikke snakke mere om den kamp, så hopper vi til West Ham, og jeg er ked af, at det her det bliver ikke mere positivt, desværre. Så ja, vi hopper altså til West Ham-kampen, og dalen en hård omgang at se på. Dr. Spurs er altså tilbage. West Ham, de havde ikke vundet i 10 kampe. Og selvfølgelig var der også, der lige gav dem den indsprøjtning af lykkepiller, eller whatever it was, der gjorde, at de fik 3 point mod os. Altså, det vil glæde mig sådan, hvis vi på et tidspunkt kunne møde et hold, der lige kunne redde vores sæson, men desværre så er der åbenbart kun én doktor i ligaen, og det er os selv. Og med far for at gentage mig selv, så 1-0-målet, hvor Somerville han scorer, eller var det Mickey van de Ven, who knows. Det er igen et dårligt opspil, fordi vi ikke kan finde ud af at spille op igennem midten. Altså, vi gælder ned fra en banehalvdel. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, men det kan vi ikke finde ud af. Så vi taber bolden, og så bliver der bare kørt direkte mod os felt. Og hvad laver vi? Vi bakker, eller så prøver vi at stå stille og blokere det her skud her. Og altså, Pedro Po, hvis han kunne bakke mere, så var han løbet op på tilskuerpladserne. Og Conor Gallagher, ja, jeg ved ikke, om det er en decideret kritik af ham,
Men den der med, at man bare står stille og prøver at blokere, altså mød nu den mand der. Altså man kan jo se, hvad han vil. Han vil bare blive ved med at skære ind, så han kommer til en afslutning. Og ja, det er nemmere sagt her bag fjernsynet, end det er inde på banen. Det er jeg udmærket klar over. Men for delen, hvor får de det til at se nemt ud for tiden. Og så er det mega uheldigt for Vicario, som egentlig højst sandsynligt har reddet den her. Men altså Vicario, Van de Ven, han kommer til at rette den her af, men havde jo ikke en chance for at nå at flytte sig. Manden er jo desværre ikke gennemsigtig. Sådan er det. Men det der opspil fra egen bagkæde, der vil blive sindssygt at kigge på det. Det er gang på gang. Hvis ikke er det, der koster os, så er det manglende presspil. Og ærligt talt, det eneste, vi har i den her første halvleg her, det er Jens Spencer og Colomoni, tror jeg, der har en dobbeltchance mod, hvor Areola han agerer sprælmand som en eller anden håndboldmålmand. Og det er ganske flot af ham, men det er da også horribelt, at vi ikke kan finde ud af at score på sådan en chance der. Altså, så tænkte man bare, okay, så bliver det heller ikke i dag. Men det var stort set det, vi havde. Og West Ham havde, de havde et annulleret mål, og de havde også muligheden for at komme på 2-0. Vi var gevaldigt under pres. Og Thomas Frank, han mente jo efter kampen, at de egentlig var kommet godt ud til anden halvleg. Det ved jeg ikke rigtigt, for jeg synes egentlig først, at det kom efter 65 minutter, at der begyndte at ske lidt. Og der kommer vi så også på 1-1. Og det er jo så en af de der, hvor jeg tænker, okay, er det en ting under Thomas Frank? Er det ham, der har fået det her frem? Fordi vi ser jo uanset, om vi har et hjørnespark eller et indkast, eller en eller anden form for en dødboldsituation, så bliver Romeo fremme, i stedet for at skynde sig tilbage og skynde sig at forsvare. Og det har altså givet nogle mål den her sæson her, og det gør det også den her gang, hvor Pedro Porro for en gang skyld rammer bolden så godt, at den bare stryger direkte ind i pandbrasken på Romeo, der hætter den ind, og det var fremragende, og jeg kan rigtig godt lide den tilgang, at vi ikke bare, giver op på den dødbold, fordi den ikke lige sad der i første omgang, men at han faktisk bliver derop, det er lækkert. Så lidt positivt var der da. Men det er jo stort set også det, og jeg savner altså også lidt flere mål i åbent spil. Og så kan man diskutere, om det er jo åbent spil. Ja, jeg håber, I ved, hvad jeg mener. Men det er jo primært indlæg eller dødbold, vi scorer på, og ja, så kan man være ligeglad med, hvordan man scorer, men jeg synes, det er et problem, for vi har svært ved at bryde de her kæder op. Nå, men altså, selvfølgelig, så som vi har været inde på, så fucker vi jo op. Eller nej, ved du hvad, lad os lige tage den på en anden måde. Vi laver stadig fejl. Jeg kan se inde på flere Facebook-grupper, at efter 1-1 er kom så, og nu tager vi dem, og vi har momentum og så videre. Det ved jeg ikke rigtigt, om vi havde. Altså, jeg kan jo se på statistikken, vi har 3 store chancer i løbet af hele kampen. West Ham har 4. Så det er jo fuldstændig ligegyldigt med, hvor meget boldbesiddelse vi har. Det er jo ikke, vi dominerer jo overhovedet ikke noget. Det kan da godt være, at vi har bolden, men vi smider den også ekstremt meget væk. Og jo, så kommer vi der til en chance i hister her, men jeg synes aldrig rigtigt, det bliver sådan alvorligt farligt. Og altså, hvis jeg skal sige noget positivt, så er det nok, at Bissouma, han kommer ind, og vi har jo ikke set ham siden han blev uvenner med Thomas Frank her i preseason. Og det var faktisk ganske godt. Altså, vi så ham meget mere, end vi så Marty Gray, der også blev pillet ud til anden halvleg start, netop for Bissouma. Og han kom også frem til en afslutning, og det var ganske fint, og jeg kan godt se, at folk de råber på ham lige i øjeblikket. Og det er jo klart, fordi den har jo bare sejlet den midtbane. Kan Bissouma redde det? Jeg tvivler. Altså, vi alle sammen var jo trætte af at se på ham også. Men jeg kan jo godt forstå, at man prøver at holde fast i det lille håb, der er om, at han kan gøre en forskel. Men altså, Xavi Simons, han blev ved med at smide bolden væk stadigvæk, på trods af, at folk mente, vi dominerede. Altså, jeg ved ikke, hvor ofte jeg så, at en angriber, eller hvor eller Odo Bær prøvede at løbe dybt, og han skal bare spille den forbi en mand, men vælger det jo ikke, det var fordi det er pivringe, men at spille den der forsvarsspiller lige i skoene, i stedet for bare enten over ham, eller et stykke ved siden af ham, så rammer han den mand gang på gang. Jeg ved ikke, hvor mange gange han gør det i løbet af den her kamp, og det er så frustrerende at se på. Den her mand er altså købt ind til at være vores kreative midtpunkt. Det har sejlet, må man bare sige. Og på trods af, at vi har bolden, når vi kommer til sådan nogle lidt halvfarlige chancer, jamen så selvfølgelig får vi ikke lukket den, og selvfølgelig så sker der det, som altså bare sker så ofte for os.
Modstanderen får et hjørnespark til sidst i kampen, og hvad sker der? Vicario, han kan ikke bokse lortet væk, og han kan ikke komme op til den, og så ryger den lige over handsken på ham og ender i noget tumult, og så ryger den i kassen. Og hvem andre end Callum Wilson, som vi alle sammen troede var død og begravet, men som vi åbenbart også giver livsforlængende medicin til. Det er simpelthen utroligt, hvor meget vi skal lege læge af Dr. Spurs for tiden. Det er fuldstændig vanvittigt. Og inden her i min ejerskab, der kommer jeg selvfølgelig til at klemme, at Conor Gallagher der er en situation, hvor der er, at han, hvor vi kunne have fået et straffespark. Han kommer fint forbi, prøver at loppe bolden op over en spiller, som så flagrer med armen og rammer den. Og den bliver tjekket på VAR, og de mener ikke, der er straffe. Og jeg fatter det ikke. Og så nogen skriver det vil også være for tyndt, og så videre, så videre. Jeg ved da ikke, hvor ofte jeg har set den her blive dømt, og så kalde mig farvet, men altså, jeg har set den så mange gange gå imod vores eget hold, at jeg efterhånden bliver irriteret af at se på, hvor lidt vi får, når det går imod os. Jeg tager lige en stor dyb vejrtrækning her, fordi jeg kan ikke forstå det. Altså, hvordan kan det være? Har vi fået et straffespark nu i den her sæson her? Jeg synes, gang på gang, altså, vores spillere kan blive skubbet i ryggen inde i feltet, at der kan være hånd på bolden. Jeg ved ikke hvad. Vi får intet foræret i den her sæson. Og det er bare typisk, nu skal jeg sige, bundhold, ikke at få de her ting her. Men for pokker, hvor er det træls at se på. Hvad mener I? Mener I, der er straffespark, eller er den bare for tynd? Altså, i mine øjne, så må hånden i hvert fald ikke flagre deroppe. Og den ændrer også retning, så jeg forstår det ikke. Og også fordi, at havde vi kunne få et straffe der og komme på 2-1, jamen så tror jeg ikke, West Ham var kommet tilbage, for de så shaky ud. Altså, de var jo altså, der kunne man jo godt se, at de lå under stregen og kæmpede for de her point her. Det var vigtigt for dem ikke at tabe. Og derfor har vi jo også momentum. Så jeg tror simpelthen, det var blevet knækket, hvis vi havde skåret på den der. Men det sker så ikke, fordi at, vi er Spurs, og vi får bare intet foræret i denne sæson. Efter kampen mod West Ham, der var Thomas Frank altså ude at sige, at der var for mange defensive fejl, der kostede, og at vi bare er inde i en periode, hvor det er, at tingene de går imod os. Altså, main til negligering af problemer, er vi lige inde i en periode, hvor tingene går imod os. Hold nu op, og så tag noget ansvar. Altså, hallo kammerat, det der. Altså, jeg har været efter spillerne og sagt også, at dem, der ikke præsterer godt nok osv. Men det kan jo ikke være rigtigt, at nu har vi set så mange kampe her den sidste måned, hvor spillerne ikke presser op på deres modstander, og lader dem skyde, eller bare trække ind i feltet, eller de bare lader dem lave et indlæg uden pres. Altså, det må der jo også være noget taktisk i. Det kan jo simpelthen ikke være, at spillerne ikke gider at lytte til dig, fordi hvis det er det, jamen, så skal du da i hvert fald ud. Jeg savner at høre en mand konkret gå ud og sige, det er her, den er gal, og vi skal hjem og træne det her. Og så vil jeg skulle se en forbedring fra uge for uge. Det er sgu det, du er ansat til. Det er, at jeg kan se, at der kommer nogle forbedringer i det hold her, og ikke, at man laver de samme fejl gang på gang på gang. Jeg vil være træt af at se på det der manglende pres og den manglende intensitet. Og så har jeg jo også været inde på, at de her unge spillere, specielt Xavi Simons og Altel, de tager sådan nogle friheder, som jeg absolut ikke kan lide at se på. Når vi er i den her periode, og bare generelt i fodbold, du tjener så mange penge, så forventer jeg sgu hårdt arbejde. Du er ikke en stjerne på nogen som helst måde. Du har ikke vist noget, og det har ingen af de to her. Men alligevel, så bliver man ved med at lave de her fejl her, hvor man ikke presser op. En anden ting. Romeo, hvordan kan han blive ved med at lave de fejlafleveringer her? Normalt, der var det ham, der skulle føre spillet frem, og hver gang han har den nu, så sænker han vores spil, og så afleverer han en eller anden hjernedød bold, hvor det er, at den mand, han afleverer til, er så max presset, at de enten vinder bolden, når der kører kontra imod os, eller også så bliver det ekstremt svært for hans medspiller at komme ind med bolden. Jeg er ved at være rigtig, rigtig træt af at se på hans risky spil og hans arrogance. Og det har altså også noget med Thomas Frank at gøre, fordi der må tydeligvis ikke være en klar nok plan på, hvordan og hvorledes, at vi spiller ud ned bagfra. Fordi det har virkelig været en akilleshæl i den her sæson også.
Og vi skal til det. Ugens skurk, ugens jernblødning. Det kan kun gå til en Xavi Simons. Jeg synes, han var decideret ringe. Alle de boldtab, han laver, den mand, på trods af, at han var købt ind til at være det her store kreative punkt, når nu vi havde så mange skader. Jeg har ikke tal på, hvor mange gange han smed bolden væk, eller hvor mange gange han bare blev skubbet væk. Og så det der ansigtsudtryk, som ligner, at han ikke forstår noget som helst af det hele hver evig eneste gang. Der er et eller andet, der bare går det mindste imod ham. Jeg er så træt af at se på det. Han bidrager stort set til ingenting på det hold der. Hver evig eneste gang, han får bolden, så prøver han at lave et eller andet. Jeg ved ikke, hvor ofte jeg så, at han prøver at hoppe over bolden, på trods af, at han havde en mand i ryggen, og tænkte, jeg laver lige sådan en, hvor jeg lige hopper over, og så løber rundt om manden. Og så... Ja, jeg ved ikke, om I kan følge mig. Det er også lidt svært med det her, når det er podcast at snakke på den måde. Men for pokker, hvis I kan, så tror jeg, I er enige med mig. Det er jo fuldstændig håbløst. Tag nu bolden til dig, dirigere bolden rundt. Det er det, du købte ind til. Jeg gider ikke at se på alt det der, når vi i forvejen ikke har momentum i kampene. Så skal du sgu ikke være med til at smide bolden væk konstant, når du købte ind til at kunne holde bolden og kreere nogle chancer. Så han får ugens jernblødning. Ugens helt. Ærligt talt, jeg synes ikke, der var nogen, der spillede en særlig god kamp. Så ugens helt, den er simpelthen søgt og købt, og det bliver Bissouma. Vi har haft en midtbane, der har været fuldstændig usynlig. Det var sgu det mindste rart at se, der var en, der kom ind og gjorde bare en lille smule forskel inde på den centrale midt. Og kan han blive tilgivet, og de kan få snakket tingene igennem ham og Thomas Frank, så vil det sgu være dejligt, for nøj, hvor har vi brug for de ekstra stinger der inde på midten. Var det en fremragende kamp af ham? Nej, det synes jeg ikke. Ændrede det kampen? Ja, en lille smule. Og det var i hvert fald bedre, end hvad jeg så for nogle af de andre. Så han bliver ugens helt herfra. Nå, nok om kampene, men lad os lige kigge på noget, der også har været kritik af her i ugens løb. Johan Langes navn har været ekstremt meget op at vende, både på sociale medier og de engelske nyhedsaviser her. Nyhedsaviser, hold nu op, Kevin, det er sjovt. Aviser med nyheder, wow. You get the point. Fordi, hvad er det, man har købt her de sidste par transfervinduer, som har gjort, at Johannes Langes job bare er så sikkert? Altså, hvis vi lige tager det i Aston Villa. Manden, han bliver fyret, fordi at de indkøb, han har lavet, ikke har været gode nok. Så henter Tottenham med ham, fordi man også vil til at satse ungt og købe nogle unge talenter. Okay, fair nok, det lyder spændende. Men hvis vi lige kigger på, hvad vi har hentet. Okay, vi har hentet en Odo Bær, som måske først nu er ved at slå igennem, men vi kan jo også tydeligt se, at der er stadigvæk lang vej. Så vi hentede en Mathis Tel, på trods af, at han var lejet sidste sæson, hvor han ikke engang dumpede der et køleskab ned i hovedet på ham, altså i sidste sæson, så vil han ikke kunne tæmme den. Ham valgte vi så at købe for 350-400 millioner kroner. Og jo, jeg synes også, det er en smule bedre. Det er fuldstændig det samme som med Odo Bær. Det er jo ikke, fordi vi sidder og råber hurra, hurra, men det er jo heller ikke sådan, som sidder og tænker, der er slet ikke noget håb. Det gør jeg i hvert fald ikke. Men der er lang vej. Hvad har han mere købt? Jamen, så har der jo været, en Kolomoni, der er blevet lejet. Jamen, hvad har han bidraget med ud over den ene assist der? Hvor vi taber til Aston Villa. Altså, han er jo fuldstændig usynlig og fuldstændig ligegyldig. Så er der en Archie Gray. Jeg synes, han er fuldstændig alibi. Jeg synes ikke, at han er så god, som folk råber ham op til. Jeg tror mere, det er, fordi han er klubbens kæledækker, og derfor får han sådan lidt mere snor, end mange andre vil gøre. Jeg synes, vi så også i går, han bliver pillet ud efter en halv time. Jeg synes simpelthen ikke, det er godt nok. Og han har virkelig fået mange kampe. Han burde have udviklet sig mere, end han har gjort nu. Og jeg ved godt, at han blev rykket rundt sidste sæson, men det var trods alt stadigvæk rigtig mange minutter, han fik. Og i år, der han får lov til at spille inde på midten, som vi gerne vil have. Og jeg kan ikke se, at det har rykket særlig meget. Jeg tror, den eneste, som Johan Lange har været med til at hente, hvor jeg sidder og tænker, okay, spændende, det er Bergvall. Altså, der kan jeg da se noget potentiale. Det vidner jo også om noget, når Liverpool allerede har været ude at sige, at ham er de interesseret i. Det kan jeg sgu godt forstå. Det er da en spiller med energi, en, der vil fremad i verden, og en, der presser. Jeg kan godt lide Bergvall. Men bottom line er, jeg tror, det er det eneste, han har hentet, hvor jeg sidder og letter på hatten og siger, okay, godt købt.
For ellers så hvad? Så har han købt Danso. Ja, altså, jeg tror, vi alle sammen kan blive enige om, det er fint, men det er jo ikke top 4 værdigt, vel? Så derfor har der været massiv kritik af ham. Og altså, i min optik vil jeg da hellere have, at det var Johan Lange, der rejste, end at det var Paratici, eller hvordan vi udtaler det. Fordi han har i det mindste hentet spillere som Kulusevski og Romeo, og Dragusin var det så også, og det var så ikke så godt, men jeg tror ikke, der er en klub, der bare kun har gode køb. Men han har da været ude og hentet noget, der var noget værd for vores klub. Mener også, det var ham, der var inde over med Mikke Van de Ven. Så altså, og så hentede han så også Vicario, og det er jo sådan lidt delte meninger om, hvor god og hvor dårlig han er, men jeg tror, bottom line er, han har jo også reddet rigtig, rigtig mange point, hvis vi kigger på, hvor mange af de her skud, han har taget. Fejl, de bliver bare set meget, meget større på, hvis man kan sige det sådan, fordi han virkelig laver mange fejl på de her indlæg her. Men altså, han har været god på stregen, det kan man ikke sige, men vi burde kunne hente bedre. Men bottom line er, jeg synes, det er den forkerte mand, der er smuttet. Hvad tænker I? Kom gerne ind og diskutere det. Der er ikke nogen, der er ret eller forkert. Men vi må også bare se på kendsgerningen og sige, okay, hvad er det, manden han har hentet? Hvis jeg glemmer en, eller de er jo enige med det, jeg siger, så kom gerne ind og diskutere det. Jeg har bare svært ved at se det lige nu. Og vi kan jo lige tage, nu er han jo også ved at hente en Sousa fra Santos. Altså, Sousa har skrevet en farvelbesked på Instagram og så videre til Santos og er på vej hertil. Jeg er så glad for, at vi får en bak og en offensiv bak og alt det der, det er dejligt. Men nu hørte jeg lige, manden han vejer 77 kilo. Altså, til Premier League. Det er jeg godt nok spændt på, hvordan han skal forsvare det her, specielt i den her fodboldverden i dag, hvor der alt går op i dødbold åbenbart. Altså, hvordan skal han agere der? Det bliver sgu spændende. Og har han egentlig købt ind til vores hold lige nu og her? Det bliver i hvert fald spændende at se, om han endelig har ramt plet her. Jeg kan have min tvivl, men jeg håber virkelig, at de er ret i, når de siger, at det her det er den nye Marcelo. Men det må tiden jo vise. Nå, vi skal lige se kort imod Champions League-kampen, og som jeg hele tiden har sagt, det er ikke fordi, det er der, jeg har mit allerstørste fokus. Men selvfølgelig skal vi da lige rundt, når nu det er en Tottenham-kamp, det er klart. Det her, det bliver endnu en svær kamp, og hvis Thomas Frank han stadig sidder der, så er jeg desværre bange for, at det altså kun er fordi, at der ikke er blevet fundet en ny mand. Dortmund, de har ikke tabt de sidste 7 kampe. Tottenham, de har ikke vundet siden de vandt over Crystal Palace i december. Det her, det ser ud til at blive rigtig, rigtig svært. Heldigvis så er der så mange pladser her i Champions League i det her nye format her, at altså, det burde ikke gå helt galt. Problemet ligger bare i, at altså, Dortmund, de er inde i forrygende form. Jeg tror desværre ikke på det. Derefter så har vi altså Frankfurt i Champions League, som også er umiddelbart godt kørende i Bundesligaen. Men heldigvis har gjort det ekstremt dårligt i Champions League. Så går den ikke mod Dortmund, og det tror jeg ikke, den gør, så har vi stadigvæk chancen, hvis vi bare kan vinde over Frankfurt. Så er vi altså stadigvæk med i Champions League, og det må om alt være det allervigtigste. Men kan Thomas Frank holde til endnu et nederlag? Ja, det bliver jo spændende at se. Det må tiden jo bare vise. Men om alt da, så tror jeg ikke, at fansene de har mere tålmodighed at give af alligevel. De har virkelig brug for en oprejsning, og det kan de kun med en sejr. Så det er virkelig en vigtig kamp for Thomas Frank, det her, hvis han bare skal have et lille håb om at vinde fansene tilbage. Det her, det var altså alt for mig og den lille hvide, men altså, der er lige en ting. Kan du godt lide en lille gimmick eller 2, så prøv at gå ind og kigge på min TikTok-profil, den lille hvide. Her der har jeg altså besluttet mig for, at jeg barberer simpelthen ikke skægget, før da vi har vundet 3 kampe i streg. Og vi har jo ikke engang vundet 3 kampe i streg i den her sæson. Sidst vi vandt bare 2 kampe i streg, det var altså tilbage i starten af Thomas Franks periode i august, hvor vi møder Manchester City og Burnley, hvor vi vinder de 2 kampe, og ellers så har den virkelig stået på et lavpunkt, må man bare sige. Så derfor så har jeg lavet det her vedmål, og ja, den er selvfølgelig inspireret af ham her, United-gutten her, der ikke får klippet sit hår. Men altså, i de her mørke tider må vi jo prøve at lave lidt sjov med det.
Men ellers så, hvis det ikke lige er noget for dig, jamen så er der altså også både Facebook-gruppe og Instagram-gruppe, hvor diverse nyheder omkring Tottenham kommer op, så er det i hvert fald nemt lige at navigere i stedet for at kigge ind på bold.dk, eller hvor I nu kigger fodboldnyheder henne. Fordi der er jo så mange andre nyheder, der ikke handler om Tottenham, og så er det sgu meget rart, der bare er en side der, man kan klikke ind på, og så, så er de der. Men det var alt for mig. Vi lyttes ved. I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I love you more with every breath, truly, madly, deeply do. I will be strong, I will be faithful, cause I'm counting on a new beginning, a reason for